Velkommen til Hawaii. Er her ikke bare pragtfuldt? Ej, det er bare sjovt. Velkommen til Mediegym på Frederiksberg. I dag der skal vi ud og kigge på det her pragtfulde gymnasium. Og det er faktisk ikke hvilket som helst gymnasium, fordi de har faktisk nogle sindssygt fede linjer inden for game design og film og tv. Ej, hvor er det fedt det her. Så løber jeg lige rundt her. Ja, så vildt her. Det er fedt det her. Nå, vi sidder altså og gamer nu. Ja. Er det det eneste, man laver på Mediegym? Altså jo, det tror jeg også i starten, men vi laver faktisk spillene. Okay. Helt fra bunden faktisk. Vi laver hele banen og alle enemies, dine medspillere og alt fra våben til design karaktererne, som der er. Vi har faktisk også mange piger, som der er meget gode til. Okay, og det er både det programmering og design og kodning og... Ja, altså vi laver hele spillet helt ned fra, hvor der er, vi starter med en sådan tom template. Men ja, vi 3D-modellerer faktisk det hele. Kendte du til Mediegym, inden du startede? Altså, jeg startede med at have ideen om, at vi faktisk bare skulle spille hele dagen. Men vi skulle faktisk, du ved, designe det hele og lave det ud fra, hvad det er, vi selv havde, ligesom havde i tankerne. Og det er jo meget fedt at kunne sådan lave sin egen, hvad kan man sige, model af et andet spil, eller... Eller bare lave et kortspil på computeren. Så er der også mulighed for at spille lidt. Ja, men vi har selvfølgelig alle computerne her til rådighed, som vi kan spille i alle pauserne. Nu tager du en HTX. Skal man være mega bolig for at kunne det? Altså nej. Altså det kommer på din studieretning. Vi har mere sådan fokus på design og komme IT og så videre. Fordi det er vores studieretning. Men hvis at du tager film og tv eller kommunikation, så er der selvfølgelig andre studieretninger der. Så det er ikke sådan noget med, at man skal for eksempel have fysik på A-niveau? Nej. I hvert fald for mig personligt på designlinjen, så har vi B på fysik og kemi. Nu snakker du om 3D-modellering. Det lyder da meget spændende. Er det sådan noget med 3D-printer? Ja, vi har faktisk nogle 3D-printere. Så det har vi noget i andet lokale. Skal vi lige hoppe derned og kigge? Så vi kommer over til 3D-printeren her. Ja, jeg tror faktisk også, den er færdig. Ej, er det sådan noget, I laver? Det ser sgu da mega godt ud, det der. Ja, altså når du skal lave til et projekt, så er det ofte noget meget specifikt, du skal lave. Så der tager du det helt fra idéfasen ud til, at du har det færdige produkt, som du selv printer. Okay, fedt. Kan man også bruge det til andre sammenhæng? Eller? Ja, udover at vi bruger det til projekter, så må vi også bruge det i fritiden. Så til et fastelavnskostyme, der er printet af et langt svær. Jeg valgte KMG på grund af, at jeg havde lyst til at gøre en masse forskellige ting. KMG havde en masse forskellige muligheder og en masse forskellige blanding i deres elever og fag og alting. Grunden til, at jeg valgte Københavns Mediegymnasie, var fordi, at jeg godt kan lide at tegne i hånden. Og så det her game design, det var en god mulighed for mig ligesom, at få lov til at tegne rigtig meget i hånden. Jamen, grunden til, at jeg startede på KMG, det var jo i virkeligheden, fordi at i 9. klasse, der begyndte jeg mit programmeringseventyr, hvor jeg ligesom begyndte at lære kodning for i den game engine, der hedder Unity, hvor jeg lærte at lave C#. Så kom på efterskole, hvor jeg havde game design, ligesom dig her. Jeg læste omkring KMG, om at de havde en programmering valgfagslinje, en game design linje, rigtig meget af det, og det var jo virkelig meget det, jeg interesserede mig for på nuværende tidspunkt. Jeg gik på en anden skole, hvor jeg lånte en tegnetablet af skolen, og det endte med, at låne den tegnetablet var så meget federe end undervisningen, at da jeg så hørte om KMG fra nogle af mine venner, der gik her, og lærerne, så var jeg sådan, okay, nu bliver jeg lige nødt til at tage på en besøgsdag, og det var mega fedt, så jeg skiftede herover. Og nu kan jeg sidde og bruge tegnetablet i mine helt normale timer. Jeg har valgt at gå på KMG, fordi at jeg har tegnet vildt mange år, ligesom mange andre fra vores klasse. Og så med tiden prøvede at finde noget, hvor jeg kunne gøre det i en gymnasial sammenhæng. Fordi at jeg gad rigtig godt at have en gymnasial uddannelse, men gad også rigtig godt at lave noget, jeg synes var sjovt i gymnasiet. Og jeg har ikke synes det er så fedt med de her boglige fag som sådan, fordi jeg ikke er så god til skole i princippet. Så sådan noget med at have noget projekt og sådan noget, synes jeg var rigtig fedt. Og så muligheden for at lave noget i skolen, man synes er sjovt. Ligesom i fritiden. Grunden til, at jeg valgte KMG, eller Københavns Mediegymnasie, er på grund af, at jeg også interesserede mig meget for at tegne, men også samtidig at programmere.
Og så kiggede jeg på deres hjemmeside, jeg kiggede faktisk på en masse forskellige skoler, men det var lige præcis den her skole, som havde meget af det, jeg gerne ville. Jeg valgte KMG, fordi at, jeg virkelig godt kunne lide sådan game, men altså, du kan jo se, at der er mange forskellige personligheder, som der vi alle sammen ligesom, bliver treated godt her. Og der er mange forskellige fag, som der vi ligesom også alle sammen får, men altså, nu bor jeg jo langt væk fra, så det var lidt et svært beslutning for mig. Men det er jo heldigt, at vi bor lige ud til metroen. Hej, hej! Hej! Film og TV! Ja! Goddag! Goddags! Hej! Goddags! Og goddags! Nu er vi altså kommet ind til Film og TV mm-hmm. her. Vil du ikke forklare mig lidt om, hvad I laver? Altså lige nu der er vi i gang med at lave sådan en sådan lidt en nyhedsreportage om, om valgkampen, der de har været. Mm. Men normalt i Film og TV, der laver vi også kortfilm, og vi laver meget, der har med film at gøre og sådan noget. Skal man have det her udstyr selv, eller er det noget, skolen har? Skolen har faktisk kameraer og mikrofoner og stativer og alt, som man kan låne fra skolen. Hvor fedt. Ja, og så har vi også redigeringsrum, som også fungerer som podcastrum, hvis man vil lave podcasts. Og så får vi også en hele Adobe-pakken fra skolen, som vi kan redigere i, hvis vi får lyst til det. Det er jo sådan noget med, du har en lille udfordring til mig. Ja, for jeg har jo hørt, at du også godt kan lide at tage billeder og film og sådan noget. Ja. Så vi har lavet en udfordring om at tage det bedste billede af kantinen okay. på 3 minutter. På 3 minutter? Ja. Okay. Og så er det mig mod jer? Mm-hmm. Ja, jeg tager lige mine venner med. Nå, så 3 mod 1, hva'? Mm-hmm. Nå, okay. Jamen, lad os komme i gang. Ja. Så er vi altså ved kantinen, og jeg har fået at vide, at jeg skal starte, så vi har 3 minutter. Mm-hmm. Jeg tænker bare, vi skal i gang nu. Nå, okay, ja. Ja, kan man huske det? Jeg tror, skulle vi lave sådan en fræk en her, du. Så er det et eller andet lækkert her, du. Ej, hvor godt. Så skal vi ned her. Hvor lang tid har jeg? Oh shit! Ej, gammel fotograf kalder det mig. Jeg er færdig. Stop tiden. Ja, men jeg er så god, at det behøves jeg ikke. Nå, så fik jeg fyret nogle pictures af, så må I se, om I kan gøre det lige så godt som mig. Altså, jeg tvivler. Det bliver sgu nok. Ja, okay. 3, 2, 1, nu. Fuck, man. Okay. Så det, jeg tænker, vi gør, ikke? Det er måske noget bordtennis måske, ikke? Fordi, det er sjovt. Ja, og det er meget kringigt. Okay, så jeg tænker bare noget med, at der er nogen, der spiller, og så sådan... Så fanger du bolden i luften? Ja. Nå, så må vi jo se, hvad de kan. Ja, de går dernede. De har brugt 20 sekunder allerede. Ja. Fuck! Det ser ud som om, der kommer noget model på over det hele der. Okay. Og skal vi så måske lige tage nogle andre billeder, bare lige in case, at det var lort? Det er ligesom om, de er gået helt i stå nu. Nu sker der ikke så meget. 1,5 minutter gået! Nå, ja. Jamen ja. Ja. Okay, du... Jeg stresser dem bare lige lidt nu. Okay. Nå, så er de snart kun 1 minut tilbage. 1 minut tilbage! Skal vi løbe tilbage til bordet? Ja! Nu går de tilbage igen og spiller bordtennis. Gør det godt? Jeg tror bare, vi siger stop nu. Okay, vi stopper! Jeg tror faktisk, det er en sikker sejr. Nå, så er vi ved at være nået til sandhedens team. Vi har fået dommer Mathias, som også er elev her. Han skal vurdere vores billeder, hvad for et der er bedst. Og vil I starte med at vise det? Ja.
helt godt. Vi har taget det her billede af bordtennis. Ja. Det viser, at det er sjovt at være i Ja, kantinen er et sjovt sted, hvor man kan have det fedt. Så Og så er der mit billede her. Det er sådan lidt mere et område, hvor man viser hele kantinen. Man kan sidde, og man kan spise og hygge og alt sådan noget der. Perfekt. Ja. Ja, jamen jeg synes begge to viser det godt. Viser det, altså, viser, det må jeg sige, det viser mere overordnet, men jeg vil faktisk sige, at det nok bliver billedet her. Hvad? Fordi jeg synes, det giver en god stemning af, ligesom, hvad kantinen normalt er. Der er bordtennis, og der er gang i den, og der er stemning, så det må blive herover. Jeg gider ikke høre på det der. Jeg har valgt at gå på KMG, fordi jeg synes, det var rigtig spændende. Det lød spændende. Jeg kom direkte på 9. så jeg skulle vælge gymnasie. Og så synes jeg, det lød spændende med, at det var lidt mere kreativt og lidt mere atypisk gymnasie. Og derfor ligesom kunne have lidt med hænderne. Og så det her med film og tv og redigering generelt, synes jeg var lidt spændende. Og så gav jeg det skud. Jeg har valgt at gå på KMG, fordi jeg skulle også direkte videre for 9. Og jeg var egentlig lidt skoletræt. Og så fandt jeg ud af, at det her gymnasie, det var rigtig kreativt, og det var lidt mere med hands-on, i stedet for at man bare skulle sidde og lytte. Og det synes jeg er mega fedt, at man får lov til at bruge sin viden, i stedet for bare at skulle have den, indtil man kommer ud på arbejdsmarkedet. Og så kommer jeg fra Amager, og det tager mig kun 16 minutter at komme til Forum Station med metroen, så det ligger lige perfekt. Jeg har valgt KMG, fordi jeg kom fra 10. klasse, hvor jeg havde ingen idé om, hvad jeg havde lyst til at lave. Men så faldt jeg så over det her gymnasie og fandt ud af, at det var fuldstændig sådan, og fandt det meget, meget interessant med både film og tv, og det var meget anderledes i forhold til, hvad jeg ellers havde været at se. Jeg har valgt KMG, fordi jeg længe har haft en interesse inden for film, og så var det her gymnasie lige det eneste, sådan, jeg kunne finde, som lå nogenlunde okay tæt på, hvor jeg bor. Jeg valgte KMG, fordi at jeg synes, det var et fedt sted, og jeg igennem folkeskolen har haft en stor interesse for at lave film og redigere og sådan noget, og så var det det eneste gymnasie, jeg lige kunne se, som havde så stort fokus på det. Så jeg synes, det var et fedt sted, og jeg elsker virkelig at være her, fordi der er så mange forskellige mennesker, og der er så sådan virkelig generelt bare nice mennesker og forskellige steder fra. Nå, nu står vi her med rektor Rasmus. Det gør vi. Vil du ikke forklare mig, hvad er Mediegym? Jo, det kan jeg godt prøve at gøre så kort jeg kan. Det er et gymnasium lige her på Frederiksberg, faktisk midt i byen, lige ved Forum. Og det er et skide godt gymnasium. Og det vi laver, det er, at vi laver film og tv, og vi laver game design. Og så laver vi også noget computer og programmering. Det følger ligesom med der, ikke? Ja. Men ellers så er vores studieretninger, som det hedder, de er alle sammen, de fleste af dem i hvert fald, er med kommunikation. Og det er jo perfekt til film og tv, og det er faktisk også perfekt til game design, for det skal jo kommunikeres til nogen, ikke? Nu siger du film og tv. Hvad hvis man for eksempel gerne vil være læge? Kan man så også godt det? Jamen det kan man faktisk godt, fordi det er, den giver lige adgang til lige så mange uddannelser som en STX, så det kan man også gøre. Det har noget at gøre med, hvordan man kombinerer fagene. Ja. Det er ikke mange lærer, vi smider ud herfra. Vi har haft nogle enkelte, men de plejer normalt at gå på mere kreative uddannelser. Der er mange, der også bliver sådan eventmedarbejdere på store festivaler. Der er mange, der bliver fotografer. Der er mange, der bliver, går på KEA, altså Københavns Erhvervsakademi, hvor det er sådan lidt mere kreativt. Så går de på kommunikation, og de går på ITU selvfølgelig. Hvad med sådan noget, hvis man gerne vil ud i verden og for eksempel rejse og kombinere det? Kan man så også godt det? Ja, der er vi rigtig heldige, at vi er en HTX, fordi at på HTX der har man lov til at sende elever i praktik i udlandet. Faktisk rigtig lang tid. Vi sender vores i 3.G, sender vi dem 14 dage afsted. Hvis nu man har startet på et traditionelt gymnasium og tænker, det her, det er fedt, ja, kan man så starte her også? Jamen altså, der er jo lidt nogle regler, når man bytter fra gymnasium til gymnasium, men altså, man må vælge igen efter det, der hedder grundforløbet efter de første 3 måneder. Men man skal være sikker i sin sag, så jeg synes faktisk, det er vigtigt, hvis man lige kigger over og ser, om det her det er noget for en, og man kan komme ud i klasserne, man kan få lov at være med til nogle af de dage, mere temaagtige dage, og optage film, og så kan man jo blive helt sikker på, om man vil være her. Og hvis man er ny, så kan man jo vel rigtig ved at komme til vores orienteringsaften allerede i januar. Lige her til sidst, kan du nævne 3 gode ting til, at man skal tage den her mediegymnasium? Det er nu, jeg burde sige beliggenhed, beliggenhed og beliggenhed. Lad os bare sige, beliggenhed er den ene ting, for det ligger virkelig godt her ved Forum. Og så synes jeg, at vores profil, altså film og tv og game og computer design, det er en rigtig god grund til det. Og så er de elever, der går her, og de lærere, der er her, de er helt klart også måske den vigtigste grund, fordi det er et fantastisk sted at være, og det håber jeg, man kan se. Tak for det. Det var sådan, det er. Nå, folkens, så er jeg altså færdig her på Mediegym, og jeg synes faktisk, det var rigtig, rigtig sjovt.
Jeg tror, hvis jeg skal tage en gymnasial uddannelse, så kunne jeg godt overveje det her, fordi at du får det, du skal bruge i forhold til for eksempel en HTX. Men du har altså også mulighed for for eksempel at lege med film og tv eller game design. Det var i hvert fald rigtig sjovt at prøve, og nu tror jeg faktisk, at jeg vil gøre sådan her. Og så vil jeg smutte til Hawaii igen, og imens jeg gør det, jamen, så kan I altså klikke ned i beskrivelsen, og så ses vi egentlig bare til vores næste video. Kunne du tænke dig at møde lærere og elever og se skolen, så kom til orienteringsaften i januar. Link i beskrivelsen.